Hvad smager den franske hotdog af? Hvad skal kig lige på mig. Smager den godt? Nej. Står lige her i Roskilde foran pølsevognen. Harris Plads. Harris Plads hedder det. En pølsevogn midt på torvet, ikke? I Roskilde. Og nu skal vi over til bilen med alt det H&M. Og Sofia har fået sin nye hue og jakke på. Ikke, Sofia? Sofia, kig lige på mig. Har du fået nye hue og jakke på? Og Sofia kunne godt tænke sig en fransk hotdog, ikke, Sofia? Så vi var lige inde i pølsevognen. Så du alle dem, der bestilt? Hvad, Sofia? Ej, nu regner det, skat. Så jeg tror faktisk, vi skal gå og finde bilen. Hej. Kan du godt mærke, at det regner nu? Skal du købe besøg? Skal du købe besøg Sofia nu? Nej, Simone. Simone. Mor har så mange børn, hun ikke engang kan alle navnene med. Mor er vist lidt træt i dag efter Halloween-festen i går. Halloween-festen, ikke? Nå, nu regner det, så går vi altså nu, Fia.